Hjælp! Hej, kom tilbage. Hvad døde altså? Så vi starter for ny. Og jeg har nu en ven med, der hedder Lars i dag, og han hedder Kajfaren på Minecraft. Jeg ved ikke rigtig, hvor han er. Jeg løber Jacob. Jeg røg ned et hul. Kan du lige sige hej, Lars? Hej! Godt. Nu tror jeg bare, vi vil gætte vores afsted. Jeg var næsten død der. Kan vi komme op igen? Fyld vandet! Jeg tror, der er en fugl. Nej, det var ikke det, jeg har. Undskyld. Benny, du skal ikke snøle. Jeg tror allerede, jeg er død. Der står jo, du. Det er et meget øvespil. Ja, Nu er zombie venlige. nej. Så, Du tror, hun skal kigge bagved. der kommer. Zombie er der venlige. Jeg har ikke noget. Nej, de fjender. Se, der er grøn hul. Hvor den sidder. Au! Den var gået ned. Jeg har firkantet jord. Nej, vi kan måske bruge det til at bygge hus. Jeg har fundet en melon. Eller, den har øjne. Jeg bygger hus. Godt, vi skal videre. Jeg kan ikke komme op herfra. Ej, finde crafting tabler. Jeg har et her sted. Der er det. Jeg har sat en melon. Det bliver altså ikke bruge til Minecraft. Jeg kan bare bedre end de andre gode nu, mand. Nu døde jeg. Jeg skal nu lade stå, altså. Hvor er jeg simpelthen, vi skal bare overleve natten. Og samle nogle ressourcer. Jeg vil hente det ud. Ja, vi skal først have nogle pickaxes. Eller hvad det hedder. Se, jeg kan se diamanter. Diamanter, det Wow. bliver ikke. Nej, Jeg tror ikke, det du er iron. Er du dum? Jeg tror, du dør. Au! Der kom en blå creeper. Nå, der var grøn. Der må vi videre igen. Ja, må vi. Jeg finder Jeg ikke får blå lidt mand. skov. Der er en mand i så, og så er han grøn. Jeg tror, han har fået diarré. Kan du tænke, mand? Kan du tænke? Kan man gå i lava? Nej. Altså. Nej. Altså, når den anden år, så slår du den her episode, så jeg kan jo nemlig udgænge igen næste episode. Se, en blå hoved, det er så sjovt. Au. Nej, pas nu på. Det kan ikke lide dig. Du kan, der er mange sol. Der er en villager. Der er en villager efter mig. Au. Det var ikke en sød villager. Er du ved at dø, Lars? Nej. Jeg er død i lava for helvede. Prøv nu at tage dig sammen. Det er svært at spille. Gå væk. Kan vi ikke komme fra et eller andet sted? Nicky, skal vi ikke prøve? Nej. Blå mand. Han laver et tag. Hvad er det laver? Det er Benny eller Jacob. Han hedder Jacob, ikke? Jeg går sgu da klasse med ham. Han er bare vant til at kalde ham et kaldenavn i spillet. Blå mand. Okay, så. Gider du godt at få lidt pik ud af hånden og følge efter mig? Jeg starter nedenunder. Jeg ved jo ikke, hvor der er din bitch. Jeg dør. Jeg dør, drenge. Og tag kiks. Ja, sammen er jeg giftet. Jeg rider grise. Ja, det er på det igen. Jeg rider også grise. Altså Lukas.
Svolgi vai. Ma che la... Ma no, è solo una ora, chi è la mia? Chi è la mia? Ok, stavano. Sì, YouTube.